Hvad laver du egentlig til daglig? Jeg er med i Solcenter. Sådan siger det. Jeg er bodybuilder på konkurrenceplan. Hvor har du været? Jeg har været i biografen med Lars. Jeg har jo sådan. Nej, du har ikke. Now say this to you, boy. My beautiful wife. Han virkelig glad, hva'? Nu må vi se, om det holder, ikke? Jeg har samlet sådan lidt materiale til dig, som du kan låne at kigge på. Ja, utrolig sød befolkning. Jeg overvejede lidt at tage til Tyskland næste uge. Der er en konkurrence, der jeg godt kunne tænke mig at stille op i. Is it your gym? No, no. Bare i zone. Så er det her. Hello. Dennis? Do you know how to drive motorbike? Jeg kan ikke godkende det forhold og insistere på, at du stopper det med det samme.